I er nemlig, mine damer og herrer, blevet inviteret herind i eftermiddag for at deltage i et eksperiment. Jeg vil om et kort øjeblik give jer alle sammen en æstetisk opdragelse, helt i tråd med Friedrich Schiller, således at I om 45 minutter kan rejse jer herfra og gå ud i samfundet som sande, frie samfundsborgere, der kan håndtere friheden i alle dens former. Så det tager vi hul på. Ja. Her bag dette gardin, der har vi et udsnit af virkeligheden. Det er en lille del af København, som mange af jer kender, som I er passeret forbi dagligt. Men om et øjeblik vil I gøre jer selv til observanter. I vil blive til publikum, og denne del af virkeligheden vil blive til vores scene. Velkommen til The Reality Game. Ja. Hej alle sammen. Hej Mariette. København. Ja. Kultorvet. Jeg vil rigtig gerne have lov at spørge dig. Føler du dig som et frit menneske? Ja, meget. Meget frit, faktisk. Du er fri til at være dig selv. Ja, det synes jeg. Det er det, jeg oplever. Kan du gøre og sige lige, hvad du vil? Ja. Føler du dig fri? Ja. 100% fri. Ja. Hvis det tankemæssigt, hvis jeg kan føle mig fri, så føler jeg mig fri, og her i Danmark føler jeg mig også meget fri. Synes du, danskerne generelt føler sig frie? Er de frie mennesker, synes du? Fysisk ja, men ikke psykisk, det tror jeg ikke. Hvad mener du med fysisk frie? Vi har et pas, der kan gøre, vi kan gøre alt. Vi har penge, vi kan gøre alt. Men psykisk tror jeg, at der bliver lagt meget fokus på økonomiske og fysiske genstande og sådan noget, i forhold til, hvor meget man arbejder med det psykiske. Så jeg tror, at mange har meget store problemer med at være fanget i sig selv i virkeligheden. Så vi skal frigøre os lidt fra vores forbrug måske? Det er en god start, tror jeg. Er det? Du er herovre. Ja, okay Mariette, men pas du godt på, fordi jeg kan ikke rigtig, jeg ved ikke lige, Jeg kommer lige ud af en voldsom revolution og har slået mange mennesker ihjel. Synes du, det er okay? Det afhænger helt i forhold til, hvad det drejer sig om. Altså, hvem der blev væltet, og hvem der foretog revolutionen og sådan noget. Hvilken anledning det foregik. Så hvis man kæmper for frihed, hvis man er undertrykt af magthaverne, så siger du, så er det okay at bruge vold. Altså, hvis ens fredelige protester mødes med voldelig undertrykkelse, så er der jo ikke meget andet at gøre. Jeg ved, at du sidder her og skal træffe en meget svær beslutning omkring den her mulige fyring, du snakkede om før. Og det er sådan, at jeg har et forslag til noget, som måske kan hjælpe dig med at træffe den rigtige beslutning. Det er sådan, at jeg lige nu er i gang med et spil herude på Kultorvet, og her vil jeg rigtig gerne have dig til at deltage. Ja, fred. Jeg følte mig udstødt. Ja. Og beskyldt for noget, jeg ikke havde gjort, og ja, udstødt af det gode selskab på en eller anden måde. Hvad blev du beskyldt for? Jeg havde stjålet penge i kassen. Havde du stjålet penge i kassen? Nej, det havde jeg ikke. Er du helt sikker? Fuldstændig 100%. Det er sådan, at jeg selv er direktør for et firma, og jeg står i den situation, at jeg skal fyre en kvindelig mellemleder, som begynder at tro min position. Og jeg ved godt, det er jo nok ikke fyringsgrund i sig selv, men kan man gøre noget for at få sådan en medarbejder ud? Er der noget, jeg kan lave? Kan jeg sætte noget ondt i gang, eller har du nogle gode råd? Jeg synes, det er en dårlig idé. Jeg skal sød hende. Hvordan ved? Hun skal jo videre i sit liv, ikke? Hvad hvis nu ikke gør en tjeneste ved at fyre hende? Det gør du ikke, hvis du gør det på en nedværdigende måde. Hvordan er man en god chef? Hvis man behandler dem med ens medarbejdere, som man gerne selv vil behandles. Goddag Maria. Det var rart, du kunne komme. Ja, du ved godt, vi to, vi spænder ikke helt overens. Og jeg er simpelthen nødsaget til at fyre dig. Godt.
Skæbnen har givet jer sejren. Jeg underkaster mig og glemmer, hvem jeg er. Og hvad jeg har lidt. Jeg bøjer mig for Gud. Jeg træffede det valg. Nej, Gud traf ikke det valg. Det var mig, der traf det valg. Selvfølgelig, altså, jeg ved, du finder et job igen. Eller det er det, der går derud fra, at du gør. Og vi skal nok finde ud af en god aftrædelsesordning. Hvordan skal jeg forsvare mig uden samtidig anklage jer? Det vil jeg jo nødt så nødig, men I handler ikke ret imod mig. I bryder den folkeret, som andre lande følger, behandler mig uværdigt. Altså, jeg bryder ikke nogen folkeret. Nu tror jeg nok, Danmark er et af de lande, der har flest regler på den fyredes præmis. Altså, hvis du er utilfreds med noget, så vil du gå til fagforeningen. Jeg kan bare ikke tage ud af helt over og kaste en masse rygter i firmaet omkring mig. Det er slut. Hvor er det tragisk med denne mørke mistro. I har altid kun betragtet mig som en fjende og som fremmed. Havde jeg klædet mig for jeres arving, ville jeg i min gode ret, som havde endnu en slægtning og en taknemmelig veninde. Arving? Arving til hvad? Ja, det kunne du lide mig? Halvdelen af firmaet, eller? Ej. Prøv, der skal man altså knokle lidt mere. Jeg ved godt, at du ser fantastisk ud, men det er altså ikke nok. Det kan jeg simpelthen. Du fyrer. I vinder. Jeg giver herved afkald på hvert et krav, jeg måtte have på jeres rige. Værsgo. Rejer i fred. Se, jeg er kun en skygge af mig selv. Jeg har jo knust til intet gjort. Det er lige præcis det, jeg mener. Du bliver så dramatisk. Altså, du taler et sprog, jeg slet ikke forstår. Du fyrer. Okay. Hvordan kunne jeg være så dum? En forbryder kan aldrig vende om. Det kunne jeg have sagt mig selv fra starten. Og så siger du, kom ned i mikrofonen. Dræb mig. Nu slår jeg dig ihjel. Jeg er idiot. Troede, jeg kunne forskønne verden gennem grusomheder og opretholde lovene gennem lovløshed. Jeg kaldte det hævn og ret. Men nu står jeg ved grænsen af et forfærdeligt liv og ser, at mennesker som mig ville tilintetgøre hele verden. Det, der er ødelagt for altid. Men der er en måde, jeg kan rette op på de krænkede love og den mishandlede orden. Det kræver et offer. Det offer er mig selv. Jeg må selv dø for den. Så siger du. Så hvorfor fra ham, han tager livet af sig selv? Idiot. Skær mig levende. Jeg udleverer mig selv. Hold ham. Han er blevet vanvittig. Det er ikke fordi, jeg tvivler på, at de vil finde mig. Men jeg vil ikke gå glip af den eneste fortjeneste. Nemlig den, at jeg frivilligt døde for verdensordens skyld. Og så løber jeg væk, hvis du siger det. Lad ham rende. Det er storhedsvanvid.